Velkommen til Matematik for 9. Enhver time bør starte med en oversigt over, hvad der skal ske i løbet af timen, så eleverne er parat og med på forløbet. Der forklares, hvad der skal læres i dag, og ikke mindst, hvad det skal bruges til. Der bruges eksempler, og inden opgave, regning samt de afsluttende timer opsummeres, hvad man har lært. Dagens lektion handler om at regne med ubekendte tal. Forestil dig, at du gerne vil have en computer. Den koster 9.499 kroner. Du har sparet 5.621 kroner sammen. Og du vil gerne finde ud af, hvor mange penge du mangler. Her er det illustreret som en bøtte. Man kan sige, at de penge du har, plus de penge du mangler, er lig med de penge, som computeren koster. Nu er det sådan, at du har nogle rigtig søde forældre, og de har lovet, at de vil godt betale halvdelen af det beløb, du mangler. Det vil altså sige, at vi skal dele vores ukendte beløb i 2 lige store bøtter. Det du betaler, og det dine forældre betaler. Altså 2 gange vores ukendte beløb. Her undlader man ofte gangetegn. Det gør det nemmere at se, at det er vores bøtte, der er 2 af. Inden vi går i gang med at finde ud af, hvor meget du mangler for at kunne købe computeren, så lad os lige se lidt nærmere på ligningsreglerne. Noget man godt kan komme til at glemme er, hvordan lighedstegn virker. Man kan sammenligne det med en gammeldags vægt. På den ene side er computeren, og på den anden side en lige så stor sum bestående af de penge, du har i forvejen, en bøtte med de penge, dine forældre vil give dig, og ikke mindst en bøtte med det beløb, som du mangler. Reglen er, at der altid skal være ligevægt på begge sider af lighedstegnet. Men man må lægge til, trække fra, gange og dividere lige så tosset man vil, for at nå frem til resultatet, bare man altid gør det samme på begge sider af lighedstegnet. Lad os eksempelvis sige, at du ønsker at købe 2 computere i stedet for 1, så skal du huske at lægge beløbet til på den anden side også. Men tilbage til vores regnestykke. Det vi ønsker at finde ud af, det er, hvor mange penge du mangler, ud over de penge du har i forvejen, og de penge dine forældre betaler. For at finde ud af det, ønsker vi at få en bøtte til at stå alene på den ene side af lighedstegn. For så vil der på den anden side stå, hvor mange penge der er i bøtten. Det første vil, det er at få de penge, du mangler, til at stå alene. Så det vi gør, det er, at vi trækker nu de penge fra, som du allerede har. Og vi husker selvfølgelig, at de også skal trækkes fra på den anden side af lighedstegn. Nu ved vi, hvor meget vi mangler i alt, men vi ønsker kun at finde ud af, hvor meget du mangler. Når man dividerer et tal med sig selv, bliver det altid 1. Det udnytter vi her ved at dividere de 2 bøtter med 2. Og vi husker selvfølgelig at gøre det samme på begge sider. Nu har vi en bøtte på den ene side af lighedstegn og værdien af dens indhold på den anden side. Altså det du skal spare op, 1.939 kroner. Lad os lige prøve at opsummere det. Først trækker man 5.621 fra på begge sider af lighedstegnen for at få vores ukendte tal til at stå alene. Herefter dividerer vi med 2 på begge sider for at få værdien af kun ét spørgsmålstegn. Det bliver 1.939. Nu bliver det lidt sværere. Vi skal til at regne med 2 ubekendte tal. I stedet for spørgsmålstegn bruger vi nu bogstaver for at kunne kende forskel. Vores ligning lyder 2x plus y er lig med 9. Løsningen på det kunne være 2 gange 2 plus 5 er lig med 9. Men det kunne også være 2 gange 1,45 plus 6,1 er lig med 9. Altså er der uendelig mange løsninger, så vi kan faktisk ikke regne ud, hvad x og y er, uden at vi får flere oplysninger. Heldigvis er der lige kommet en oplysning ind fra sidelinjen, at x plus 4y, det er lig med 8. Så nu har vi 2 ligninger med 2 ubekendte, x og y, og vi kan begynde at regne dem ud. Der er forskellige måder at komme til mål på, men i dag starter vi med at tage udgangspunkt i den sidste ligning. Her ønsker vi at få x til at stå alene, derfor trækker vi 4y fra på begge sider af lighedstegnet. Nu har vi en ligning, der hedder x er lig med 8 minus 4y. Så tager vi fat i vores første ligning. Og vi husker, at vi jo lige har fundet ud af, at x er 8 minus 4y. Så det sætter vi lige ind på x's plads. Men der stod jo 2x, så vi smed dem lige ind i en parentes. Og nu kan vi så gange total ind i parentesen. Først med den første plads i parentesen. 2 gange 8, det giver 16. Og så 2 gange minus 4y, og det giver minus 8y.
Parentesen er nu ophævet. Vi kan lægge minus 8y og y sammen. Det giver minus 7y. Vi vil gerne have, at minus 7y det skal stå alene, og det gør vi ved at trække minus 16 fra på begge sider af lighedstegnet. Nu vil vi gerne vide værdien for 1y, så vi dividerer med minus 7 på begge sider af lighedstegnet, og får resultatet, at y er lig med 1. Vi tager igen fat i vores første ligning. Den her gang der kender vi y. Vi vil gerne have x til at stå alene, så vi trækker 1 fra på begge sider af lighedstegnet. Herefter dividerer vi med 2 på begge sider for at få x til at stå alene, og vi finder ud af, at x er lig med 4. Vores resultater kan nu tjekkes ved at sætte tallene ind i ligningen. 2 gange 4 plus 1 er lig med 9, og 4 plus 4 gange 1 er lig med 8. Det passer. Så hvad har vi lært? For at finde det ubekendte tal, må vi isolere det på den ene side af lighedstegnet, og det gør vi ved at gange, dividere, trække fra og lægge til, og så altid huske at gøre det på begge sider af lighedstegnet. Og nu til opgaveregningen. Ifølge Edgar Dales Cone of Learning lærer man mest ved at arbejde med tingene på en fysisk måde. Så selve opgaveregningen bør indeholde andre elementer end bare slaveregning. Måske lade eleverne undervise hinanden, matematik, rollespil, lege med mere. Og så lige når timen er ved at være slut, så opsummerer man det hele, så det står klar i erindringen, hvad det lige er, vi har haft med at gøre. Jeg håber, det var lærerigt. Tak fordi du så med.